Torbjørn Holst Rasmussen, for at få det hele med. Er du klar til 90 minutter? Det må tiden vise, men det håber jeg da. Ja, det håber jeg. Torbjørn, hvor ligger du form- og spillemæssigt på en skala fra 1 til 10? Ja, det er svært at give et fornuftigt bud på. Jeg ligger et godt stykke opad, men jeg er nok ikke helt oppe at ramme 10'er endnu. Så det bliver en fin 8'er eller noget i den stil. Torbjørn, det har ikke været så sjovt for os at se på, i hvert fald ikke den der kamp i Hobro, så der er brug for sådan en erfaren dreng som dig. Er du fortrøstningsfuld på trods af, at vi har tabt et par kampe her? Ja, det vil jeg egentlig mene, at jeg er. Det har været en meget blandet start med en rigtig, rigtig fin kamp, som jeg selv sad og så her for godt en måned siden, og så har der været noget rigtig, rigtig skidt i mellemtiden. Og egentlig en fin præstation, synes jeg, overordnet set ned i Horsens, men vi mangler virkelig 3 point, og det er vi selvfølgelig meget motiveret for i dag at gå ud og lave. Torbjørn, jeg hørte en tv-kommentator, der sagde, at det måske kunne være mentalt, at I ikke var klar til første division. Er I klar til første division? Ja, det mener jeg helt sikkert, vi er. Og man kan snakke rigtig meget, når først det går i gang, så er det bare noget andet i nogle af kampene. Og det kræver noget forskelligt fra kamp til kamp, fordi der er kæmpe forskel på at spille en kamp her på hjemmebane, og så spille en kamp på udebane på en måske dårligere bane og på et andet stadion. Og det troede jeg faktisk, at vi var. Vi var klar på, det var noget, vi havde haft meget fokus på. Så hvad det lige skyldes, at niveauet har været så svingende, det ved jeg ikke helt. Man må jo sige, at der er en verden til forskel, for jeg var selv på Hobro Stadion. Det er altså en underlig fornemmelse at stå deroppe, når man har været i Superligaen. Er det også svært for dem inde på banen, tror du? Jamen, jeg tror egentlig ikke, at det er selve motivationen i at skulle spille en fodboldkamp, fordi mit indtryk var, at alle var rigtig motiveret. Så det skyldes nok nogle andre faktorer, og hvad det lige er, det har jeg rigtig svært ved at give en løsning på lige her. Torbjørn Lyngby, hvordan ordner vi dem? Det gør vi ved at spille lidt, ligesom vi gjorde i hvert fald i anden halvleg nede i Horsens, hvor vi er rigtig, rigtig fine til at spille forbi deres første pres, og så har vi bolden meget, og det skulle vi forhåbentlig også gerne have i dag. Og så er det noget med at få lukket ned for nogle af deres lidt hurtigere folk frem på banen. Så tror jeg, at vi har en god mulighed for 3 point. Og Torbjørn, så vil jeg sige på alle cifres vejen, det er sindssygt dejligt at have dig tilbage. Jeg er også rigtig glad for at være tilbage. Det er vel 3/4 år siden, jeg har spillet en kamp her på hjemmebane. Så det er noget, jeg har set frem til i lang tid. Vi glæder os til kampen. Tak skal du have, Torbjørn. Selv tak.